startede som 8-årig, fordi familien spillede, eller min mor hun spillede. Og er egentlig altid kommet herude i hallen, i kraft af, at min mor hun har spillet, siden hun var ung også. Jamen det fedeste, synes jeg jo, det er, at vi har noget sammen. Altså mellem generationer, at vi kan dyrke den samme sport. Det er der ikke ret mange sportsgrene, hvor man kan dyrke det samme og have den samme passion for noget. Og det er uanset om du er eliteudøver eller du er egentlig på motionsplan, så kan alle være med på tværs. Jamen der er plads til alle. Vi alle sammen hjælpes ad, og på holdet jamen, der har jeg jo 4 tanter og mostre til dem, og der lige kan tage sig af dem og lige hjælpe med at passe dem, og når jeg er inde og spille, så lige lege med dem og hygge sig med dem. Samværet er bare mega fedt. Ja, det er fedt at have familien med på sidelinjen, altid, og også i forhold til opbakning, når man udspiller en turnering måske. Altid nogen, man kan læne sig op af, eller have det sjovt sammen med, selvfølgelig, udover de venner, man også får i kejlsporten. Jamen, jeg kan anbefale andre klubber at have sine børn og sine ældre bedsteforældre og sådan noget med, fordi at det er mega fedt, at man har det samvær, og der er tid og rum til at hjælpe hinanden. Tage familien med. Det er så fedt at have dem med på banen og på sidelinjen. Jeg kan anbefale andre klubber at prøve at starte op med det her. Det giver bare noget sammenhold, noget socialt. Vi er sammen om noget. Og det er vores sport, vi er sammen om.